Okay. Der skal vi spille noget, hvad hedder det? Gamer. TF2, goddammit. Sammen med Jakob og... Shit. Der er en her. Nej. Nej. Ja. Nej. Han spejler på vores base, det er der ikke længere. Jeg skal give det et skud. Så dør jeg. Jeg tror lige, jeg er blevet... Den skyder mig. Måske kan I godt høre noget i baggrunden, det er folk. Det er lidt kreativt. Det er sjovere. Du kan overhovedet ikke dræbe os. Altså, jeg vil gerne... jeg kan være på blå igen. Yeah. I'm blue. Oh, shit. Hvem er det, Nej, der motherfucker? Kæmpe blue. No! Okay, jeg kan sgu ikke til at være sniper. Jeg er mega vild med, og Jeg har 10 liv, og jeg er i nærheden af din base. jeg er også i en bisætter. Jeg er lige bag ham. Jeg Jeg var er god til at stjæle kills, må jeg sige. Ja, jeg er på rød. Ja, jeg brændte en! Pøsse. Jeg fik Ja. 2 der. Jeg blev automatisk på rød, åbenbart. Det er mig for helvede. Ja, Ej, det er jo ikke sjovt så. Så er der ikke nogen at dræbe, vel? Jeg vil også gerne... jeg ødelægger den. Hey. Den var det. Nej, Ja, jeg vidste det. igen. Kom nu, ikke. Jeg ved dig. Kom. Jeg kan mærke, jeg skal... Hej. Hey! Jeg vidste, det var dig. Ej, det gør jeg. Det gjorde jeg. Lol, jeg fik ham. Jeg kan ikke lide Det jer. var mig, der fik ham. Med den her underlige ting. Ja, den er fucking dårlig. Fuck jer, bitch. Jeg ved godt, det er jer, fjollehoveder. Nej, du ved ikke ingenting. Jeg ved ikke, hvad det er jer. Nej, du gør ikke. Jeg har bare ikke dræbt jer. Det er det, der... Ja. Jeg ved godt, I er derude på et tidspunkt. Nej, det ved du ingenting om. Det gør jeg. Jakob, så kommer jeg og dræber en bagfra. Nej, du gør ikke. Nej! Men, Du kan nok sige mig. hvordan døde jeg? Jeg hoppede bare ned i et eller andet, så døde jeg åbenbart. Det kommer ikke. Why? Der er du, bitch. No, du dræbte mig. Første gang. Ja, lige pas på, Jakob. Haha. Hvad er det her? Ja, stadig. Respawn der Hvis igen. dig, du derpå. Nej, vidste ingenting. Det gør jeg. Det var fordi, jeg gik om bagved dig, altså. Det er ikke vildt. Nej! Jeg kan bare se, hver gang der kommer en. Ja! Ej, det gør sådan rimelig ondt, det der. Du skal dø. Formel 1 bil. Formel 1 bil. Kør, jeg slår væk i Formel 1 bil. Jeg slår væk i Formel 1 bil. Hallo, hej, sej 4 5. Og jeg har Nej, 5. så dør jeg! Så dør jeg! Jeg slap væk. Er du bare? Jeg kunne godt se dig. Hallo, jeg slap væk i en Formel 1 bil, og jeg havde 5 liv. Du ved ikke, hvor jeg er. Altså, Jeg ved- ned jeg til ved, venstre. Jeg ved, hvor alle jeres mænd de er henne. De er bare inde i de der hemmelige rum, eller sådan noget. De kommer bare der i de hemmelige rum. Hey. Wizard? Hvad? Det var ikke dig. Du er det. Jeg kan også godt se det bedst. Jeg synes, du lyder bedst. Du er fed. Jeg spurgte deroppe i den der luftballon, og så var der en under i, så var der... Jeg dør bare hver gang jeg kommer derop. Døj! Sådan der. Så dør jeg selv. Så dør jeg bare sådan selv. Døj. Og så dør jeg også. Hallo, dit, kig lige bag dig. Har jeg en hat på? Nej. Hvorfor? Hvordan får man hatter på? Kom med på tanken, hvis. Ja. Ej, kan det godt. Hold lige. Du er rød, så mit cover bliver blå. Ja, for det. Jeg kører bare i tanken. Medic!
Magic for you. Er det bare en, jeg er god med, synes du? Den er fed. Den er fed. En blev han folk på skydende. Sniper. Jakob, Jeg smadrer bare en centrogun hele tiden. det er godt. Fuck, det er ondt, det her. Prøv at kigge, hvilket hold jeg er på. Jeg røg over på rød igen nu, bare. Jeg røg automatisk over på rød. Af en eller anden dum grund. Okay. Okay? Jeg smadrer bare alle hans centroguns hele tiden. Ja, det kan jeg godt se. Det kan jeg se i chat. Nej, der fik han mig. Hvorfor har man ikke bombe eller sådan noget? Ja, det kunne være fedt. Det kunne have været fedt. Men der er ikke nogen så. Nej, jeg ved det. Der er pillet. Jeg går lige over på blå. Wow. En eller anden dum grund, så røg jeg over. Hvad er det her? Jeg kan ikke... Jeg har den sådan på, eller hvad du? Nu går der ned herfra, du gør, Emil. Nej, det er ikke. Det tror jeg nok lige, du gør. Hvor er du? Ja, hvad er det der? Ja, det var. Det er langt til tiden, at jeg hjemme. Nu vil jeg gerne have dig. Så jeg kan få mit... Han er så paranoid, han gør. Han tror bare hele tiden, at han kommer og flækker sindssygt. Jeg går over til jeres base, hvis jeg må det. Hvad er det? Det kan jeg så fortælle dig, det må du. Ja, ja. Så drejer vi bare ind i din. Det giver ikke mere med at have en sniper, man kan bare ikke ramme nogen. Ja! Liv party! Jeg har 10 liv. 150. Jeg var lige, jeg dukker mig bare konstant. Ja. En af dem. Hvad fuck er det her? Ja, ja. Nå. Hvor jeg kan jeg får dig fugle. Får dig fugle. Ej. Nå, det er en rød. Get out. Dit savn. Wow, jeg bløder. Dit. Hallo, hvem var jeg egentlig god med? Jeg tror bare det. Var det ikke scout? Jo, du var scout. Ja. Du var da også nogle gange god med. Ej. Hvor sejt. Hvorfor er der ingen biler, når man skal bruge? Jeg elsker også dig. Døj. Nu var der have nogle centroguns nede, hva'? Okay, jeg blev... Okay, ja. De havde ret, det der med... Jeg er en, der skal fucking fede sted, det der. Ej, jeg fik en. Nej, det var ikke engang. Ja! Du. Nej, så dør jeg. Better. Der er ikke nogen bag ved mig. 4. 3, 6. Nej. Jeg burde tage... Jeg kan se hver gang, det er fint, jeg ved, at den rammer en eller jeg har sådan noget på, som kommer tæt hver gang, og der kommer sådan en lyd hver gang, at så kan jeg se, hvor meget jeg steder. Hey, go væk med. Gå væk. Jeg ved bare, at du er her et eller andet sted. Ja, jeg er på vej over til din base og få din centrogun op. Yes. Må jeg godt gå over på jeres team? Det går rimelig godt for mig i hvert fald. Ja. Hey, healer, tak. Du bliver skidt af alt muligt. Jakob, prøv at kigge, hvor mange kills du har. Okay. Han Ja, har der er sådan rimelig meget. Yeet. Hvad laver du? Ja, jøks. Nej. Og det hele. One fucking century. Han vil smadre bare en century. Noget det sindssygt. Jakob, jeg er i sport med det. Hvis Yes. Jeg kan give det. Hvis, hvorfor, hvad skete der der? Au. Hvorfor er det alle mod mig? Jeg kan godt lide det.
fordi I går klima. Det giver også meget mening. Det lyder meget rimeligt. Hey, hit! Nej. Er det? Jeg vidste, det var ham. Jeg vidste, det var dig. Hit? Hej guys, like videoen, hvis du godt kunne lide den, subscribe, og ja, ses. Black stripe, yellow paint. I hear they're scared of it, but them pros ain't.